Kære CEO, salgsdirektør eller HR-ansvarlig, hvordan formår din salgsafdeling ikke at maksimere dens fulde salgspotentiale? Jeg har ikke facet på det, men lad os pege på din rekruttering. Jeg hedder Josef Bedri, og jeg står i spidsen for Bedri Consulting. Vi har en simpel mission om at bygge det førende rekrutteringsbureau inden for salgsbranchen. I get it, du har sikkert modtaget mange henvendelser fra rekrutteringsbureauer, headhunters og såkaldte eksperter, der lover dig mirakler. Så jeg forstår, hvorfor du er skeptisk. Og det bliver satme også styrt, hvis du skal ansætte et traditionelt rekrutteringsbureau til at finde din næste salgskonsulent, hvis du i snit ansætter mellem 5 til 30 mennesker om måneden. Og hey, hvem ved, måske stopper sælgeren allerede undervejs i onboarding. Så jeg kan godt forstå, hvorfor du siger noget ala, det er meget hurtigt. Hvis vi mangler nogle sælgere, så går vi ind og aktiverer en annonce på en jobplatform og ser, hvad der triller ind. Men hey, lad os face det. Du finder ikke alene de næste topsælgere ved brug af jobportal. Hvis du lader din rekruttering være alene afhængig af 1 eller 2 jobannoncer, så sætter du bare en prop i hullet, som alligevel ryger ikke næste gang, du skal starte et hold op. Så lad mig highlight nogle af de udfordringer, som jeg gætter på, du allerede står overfor. Alt du næsten ender med er mange standardiserede ansøgninger, hvor du ender med at løbe rigtig stærkt 2 uger inden deadline på dit næste opsatshold. No-shows eller kandidater, der siger, jeg har fundet et andet job, eller jeg er desværre gået hen og blevet syg. Sælgere, der stopper så hurtigt, som det bliver ansat. Generelt set, der oplever salgsafdelinger det samme mønster. Manglende commitment. At håndtere hele rekrutteringsprocessen internt er enormt ressourcetungt. Og her taler jeg ikke bare om penge. Jeg taler om den dyrebare tid og energi, der kunne have været investeret i selve salgsdriften. Og vi ved alle sammen i salg, der er pulsen drift. Så hvis din teamleder også står for rekruttering, mens han styrer et team af 10-15 sælgere, jamen så er der en garanti for, at den teamleder ikke rammer jeres indeks og kopier for dagen, ugen, måneden og for året. Og har du brug for nogle specifikke tal, så har vi totalt ansat over 30.000 plus manpower hours. Over 271 plus vellykkede ansættelser. Markedsført, sourcet og headhunted over 1200 plus kvalificerede kandidater i pipeline. Vores erfaring spænder over flere nøgleområder inden for salg, forsikring, el, gas, mødebooking, kundeservice, netværkssalg. Men når alt det er sagt, så skal vi huske på, at rekruttering, det handler om at knække nogle kul, før vi finder diamanterne. Det er ikke bare et BR-blad, hvor vi sætter en rød cirkel rundt om det, vi gerne vil have, og så dukker der en topsælger frem. I et samarbejde med os, der videresætter vi ikke bare leads til dig. Vi modner, sourcer, headhunter og kvalificerer de leads til dig. Så det ansøgerfelt, som vi præsenterer dig for, jamen det er kompetente salgskandidater, der er klar til at levere mærkbar værdi for dig og løfte din kopier direkte. Du skal ikke vælge os, hvis du bare ønsker en leverandør til at oprette dine jobannoncer på autopilot. Vælg også, hvis du ønsker en fast rekrutteringspartner, som agerer som ambassadør over for dine potentielle medarbejdere, tager din virksomheds kappe på og tager sig alt forarbejde i rekrutteringen. Hvis du er salgsdirektør, rekrutteringsansvarlig, HR-ansvarlig, jamen så er du velkommen til at tage en dialog med mig, og så kan vi tage en snak om jeres rekruttering.